Det er faktisk lige kommet på skoleskemaet. Det er endelig et fag, man kan studere, og det er ikke bare noget, der sådan bliver tilfældigvis, fordi du kunne ikke andet, eller hvad ved jeg. Altså jeg synes, det er, der er så mange nederen floskler om, om salget og sælgeren, at det næsten ikke er til at holde ud, og det er rigtig svært for dem, der er i det, at og, og stå ved det og, og være stolte af det. Jeg tror ikke, man slynger det over øh, disken nede på her Bartels ved Åen i Aarhus en fredag aften. Der er du nok nærmere advokat eller pilot eller et eller andet eventyrligt smart. Du er ikke sælger nede i, i med al respekt for, for 5R og, eller et andet callcenter eller nogen andre, du ved, der, der laver rendyrket salg. Og det synes jeg faktisk er en kæmpe skam, fordi der ligger vildt meget for alle virksomheder at hente ved at professionalisere salget og ikke at gøre det til sådan en personlig, fluffy ting, som man ligesom ikke rigtig ved, hvordan man skal tale om. Det er min vinkel jo ikke, det er jo det, jeg virkelig gerne vil. Og så synes jeg, det virtuelle, som, som du er med, Brian, og som vi snakkede om i telefonen, det er der, hvor at det virkelig lige nu, er sådan, det får sådan en ekstra krølle på halen. Og måske kan det være en mulighed for sindssygt mange virksomheder, at de ligesom står i en eller anden sådan, holy shit, vi kan ikke gøre noget af det, vi har gjort før. Så nu er vi nødt til at kigge på det hele. Og det kan faktisk være en mulighed for, at man så faktisk kigger på sin salg og sit, sit salg og sin salgsafdeling og professionaliserer den, mens man digitaliserer den og gør den mere virtuel. Det, synes jeg, er vildt spændende. Dem, der griber den mulighed lige nu, det er sådan et window of opportunity, sådan en gang corona-pandemi her, de vinder. Altså, de vinder helt vildt dem, der rykker på det her. Men de skal stadigvæk også huske at dele det op, så du har noget fagfagligt i, i salget, som lever i det analog, i mennesket, i træning. Og så har du sales enablement, og det kan du digitalisere. Den del af det er lækker, men, men simpelthen ikke glemme den anden side af det, og sige, vi, vi har en, en, en skidegod trakt, vi får mennesker ind, vi, vi lead dem, men det er sådan set totalt underordnet, hvis du ikke har den der træning i håndtering til sidst. Så, så det er også den der, den der fine opdeling af, du siger sådan, professionalisere, hvad kan jeg gøre? Jamen, du kan ikke digitalisere en nødvendigvis en, en, en sælgers øh, evner. altså Du kan godt øh, have noget dokumentation, nogle arbejdsgange, nogle processer tilgængeligt, når han, når han hun skal bruge dem, så, så de ikke skal sidde og have udlandslæren øh, nødvendigvis. Og så kan du digitalisere øh, dele af kunderejsen, som gør, at det, det er en bedre oplevelse. Du er nemmere tilgængelig som sælger. Der er jo rigtig meget i, i det der. Og så kommer hele behovsanalysen osv. Og, og evnen til at og sætte sig ind i en, en forretningscase, og, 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 selvfølgelig sætte løsninger derefter. Ja, den allerførste, jeg ser som, som salg, skal, skal vende og for, for, at kunne vinde, det var at eje salg. Altså sådan, den, jeg kan engang ringede op en sælger og sagde, det første han sagde til mig efter hans navn var, bare rolig ikke sælger noget. Og det var jeg nødt til at sige til ham, det håber jeg ikke, at du siger til andre, jeg tror jeg ikke, at din chef er tilfreds med, at du siger det. Hvis du ikke kan stå ved, du vil sælge mig noget, hvorfor skulle jeg så købe den vare? Det er var jo helt ekstremt. Det er nærmest modsat at det har været sjovt. Bare roligt, jeg vil gerne sælge dig noget. Det, det, er sådan, det havde faktisk været en god icebreaker i stedet for det andet. Det, jeg var, sådan, jeg var totalt lukket i. Så du kan ikke stå ved din egen vare. Det er også derfor, at, at, når vi snakker rabat, bare lige for at tage en forgrening, hvorfor man ikke skal give den her rabat op front, uden den er blevet spurgt om. Jamen det er det, det er samme effekt, den giver. Du kan ikke stå ved din vare, så du ved godt, at jeg er nødt til at gøre noget, for at du lige hurtigt tager den her. At du ikke kan stå ved, du havde et behov, jeg har afkodet, og rent faktisk, så kræver det også, at sælgerne. rent faktisk sælger dig den løsning, som passer i dit behov. Så vi skal også kunne regne med, at sælger selvfølgelig ikke har en eller anden kommissionsmodel, der, der gør dem biased og i, i retninger. Øh, men, men så, så begynder der at, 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 være... Altså allerede der, synes jeg, at vi løfter salg bare en smule. Hvis du kan eje, hvad du sælger, og der kan være den her tillid til, hvis jeg fortæller dig om behov, uvildigt i, i den her organisation, så skal du nok fortælle mig, hvad, hvad jeg skal købe i virkeligheden.